Altså det er... Nej. Jeg er her efter min lille update video omkring den anden. Og her kan I jo se. Her har vi den berømte verden. Nej, den er ikke berømt. Jeg har bare tænkt mig at lave en ny. Så det her bliver nøjagtigt ligesom det andet. Survival direkte. Og hvis du er ny her, som du højst sandsynligt er, fordi at det er min allerførste video. Oh my god. Eller første. Det vil have fulgt. Hvis I havde fulgt med i min livestream, så vil I vide det. Som jeg faktisk i starten ikke vidste var en livestream. Men det er alt sammen noget, der kommer senere. Det vi hedder, det er Krille. Noget andet. Skal vi lige gøre det lidt specielt. Hvilken farve er god? Skriv det nede i kommentarfeltet, og vi er tilbage i næste episode. Jeg tror vi gør det grønt. Eller hvad? Vi gør det grønt. Og så skriver vi Krille. Akostrof is nej, det er forkert. Er det ikke? Nej, ups. Ikke slet så meget. Det sletter 3 gange, når det er, du har gjort det her. Jeg skal nok fortælle jer, hvordan men det gør sådan noget. Det kommer senere. Tænk mig om. Survival. Hvor seedet skal være minus 0 et eller andet masse underlige tal. Tag et billede nu, hvis du gerne vil have seedet, hvis det er mega godt. Jeg skal nok vise det, hvis det er godt igen bagefter. Survival. Sådan der. Bum. Og jeg ved godt, lyden ikke er god. Det har vi ligesom fundet lidt ud af. Men ja, hvis du er ny, som du højst sandsynligt er, fordi at jeg tror ikke, der er nogen, der sådan ligesom ser de videoer, jeg har lagt ud, desværre. Men yes, så er det her mig. Vi starter her i en helt normal verden. Det der også er lidt spændende ud. Vi har noget træ. Noget træ. Træ. Hej træ. Ups, ikke noget. Træ. Så yes, jeg kan lige tage en solsik. Det ligner ikke engang en solsik, det venter lidt. Okay, jeg tror lige den gør mig langsommere eller hurtigere eller sådan noget, sådan what? Sådan, hvorfor vidste jeg ikke det? Men jeg tror, vi går i gang med direkte at fælde noget træ. Hurtigt. Og det her bliver survival alt igennem. Hvis jeg havde set mit sidste survival game, der var det er faktisk lidt ærgerligt at stoppe på den. Det gør vi ikke. Vi kører videre på den. Vi kører direkte videre på den. Direkte videre. Nej, det er forkert. Den er forkerte. Ups. Pinligt. Jeg kan ikke finde noget at sige. Kun Lasse. Hvad fanden? Nu står vi heroppe. Nå, det er rigtigt. Vi skulle finde... Hvis I havde fulgt med i min livestream, så ved I, at jeg skal finde fåret. Yes. Jeg skal finde et får. Det er et meget irriterende får, der bliver ved med at åbne min dør. Og nu kan jeg på ingen måde finde det, eller se det nogen steder overhovedet. Det var rigtigt den måde, jeg skulle slutte det på, men det blev ikke sådan, det skulle være. Så yes. Og hvis I vidste, hvad klokken var lige nu. Den er ikke god. Hvor er det dumme får henne? Det er fordi, der var et får. Det blev ved med at gøre sådan her. Kig. Vi har vores hus her. Det blev ved med at gøre sådan her. Og nej, det gik ikke bare frem og tilbage. Det stillede sig sådan her. Stod det her og glødede lidt, så gik det lidt væk. Og så kom det lidt tilbage. Det var mega belastende. Og I har nok ikke set med, men jeg har lavet min meget, meget smukke her i hjørnet hunde. Dimmer. Jeg har lavet min meget, meget hemmelige kiste her om bag ved væggen. Det fortæller jeg nok, hvordan man gør. Mine ting her, det fik jeg af et skelet. Vi fandt 3 skeletspawner nede heri. Det lyder rimelig underligt. Men hernede, I kan se, jeg satte cobblestone hele vejen derhen til. Så fandt vi også en skeletspawner et andet sted, men den gad jeg ligesom ikke her, fordi det her var ligesom tættere på. Det var ligesom... Og så var det her. Det laggede latterligt meget. Så der prøvede jeg lige at sætte en... Prøv lige at hoppe lidt ned. Push.
Prøv at tage på. Jeg skulle måske have taget nogle fakler med. Det ville måske være en god idé. Men det gør vi ikke lige nu, fordi nu er vi seje. Og nu har vi ikke noget træ på os, vel? Selvfølgelig har vi ikke noget. Vi har en saks med ned i en mine. Hvad skal vi bruge en saks i en mine til? Jeg prøver vitterligt at finde på noget, vi kan bruge den til, men vi kan ikke. Altså, okay, det var udenfor. Jeg tror lige, der kom sådan en ind i Minecraft, så lidt Men helt seriøst, hvad skal vi bruge en saks i en mine? Der er ikke nogen blade, vi kan klippe. Der er ikke noget græs, vi kan klippe. Altså, så kan vi begynde at klippe bedrock, men det kan vi heller ikke. Man skal lige prøve. Altså, vi kan ikke klippe græs, vi kan ikke klippe får, vi kan ikke, altså, medmindre vi finder et får hernede, ligesom den anden kylling. I skulle nok have set livestream, jeg skal nok lade være, prøve at lade være at nævne de så mange ting. Men helt ærligt, vi skulle... Hvad? En saks? Nå, ved I hvad? Det gider vi altså ikke. Vi gider ikke være hernede, når vi ikke engang kan se, om der er noget dernede overhovedet. Sådan lidt, så går vi forbi diamanter sådan, lololololol. Og ja, grunden til, at vi skal have diamanter, det er, fordi vi meget gerne vil have en, en diamond pickaxe, så vi kan komme i helvede, så vi kan begynde at lave nogle redstone lamps, fordi at jeg er lidt glad for redstone. Bare en lille bitte smule. Ikke ikke specielt meget. Så, yes. Det er måske ikke godt, jeg sidder og gaber midt i det hele. Skriv det ned i kommentarerne. Ja, det er første gang, jeg har nogensinde at kunne sige det, så det skal I ikke kommentere med mig. Det skal jeg ikke sige. Det er faktisk bogstaveligt talt første gang, man kan ikke skrive... Og lige en ting, alt det her træ, ikke også? Tro mig, hvis I skulle... Altså, I skulle have set livestream, det var mega underligt. Jeg kunne, på et tidspunkt, så havde jeg intet... Jeg havde ryddet mit inventory, og så kunne jeg lave hundredvis af stakke af træ. Hvad var det, jeg skulle bruge træ til? Jeg skulle bruge træ til sticks, så jeg kunne lave fakler. Jeg ved ikke, hvor meget kul vi har. Hvor meget kul har vi? Ja. Det er et rigtig irriterende antal. Ups, skal vi ind i crafting. Crafting. Lægger vi tingene i tilbage. Og så gør vi sådan der. Og ja, jeg har prøvet at lave det lidt basic her. Altså, det skal ikke se pænt ud, har jeg tænkt. At det skal se ud, som om det ikke ser pænt ud. Så har vi en lille... så har vi en lille sukkerroefarm herovre, eller en sugarcane, eller en roesukker, eller en... Hvad end du vil kalde det her. Det hedder sugarcane. Sugarcane. Det lyder lidt fint. Hvad laver jeg? Behøver jeg en så lang sugarcane farm? Okay, det var lidt underligt. Men ja, vi har en lille sugarcane farm her. Faktisk noget, ikke også? Det der, ikke også? Det er sjovt. Det er rigtig, rigtig sjovt. Og I vil rigtig gerne vide, hvordan fanden jeg stiller sugarcane under vandet. Under vandet. Ikke på, ikke ved siden af. På vil også være ret sejt. Men under vandet. Ej, så fortæller jeg det. Det er fordi, at jeg fandt ud af her for lang tid siden, da jeg var helt begynder til Minecraft, og var helt forundret over det, at der var allerede kul. Det vidste jeg faktisk godt, der var. Men da jeg var helt forundret af Minecraft, der var vist ikke noget jern. Men da jeg var helt forundret af Minecraft, der var jeg sådan, du skal jo bruge en vandkilde ved siden af, og så kommer jeg til at sætte en nede under, så hvis du har en blok her, så kan du se, så er der vand her. Så du skal bare bruge en vand ved siden af blokken, sådan, så hvis der var vand her og her, så kunne du godt sætte den der. Det lød meget mere forvirrende, end det skulle. Og ja, nu hvor jeg endelig er her, så er der noget, jeg gerne vil fortælle. Fordi det er noget, jeg har haft lyst til at sige gennem det hele. Og nu kan jeg ikke mere igen. Lige tag mig sammen, Christian. For helvede.
det jeg gerne vil sige, er meget simpelt. Nu har jeg lyst til at sige, at jeg er gravid, men eller sådan noget rigtig dramatisk. Jeg har nogle fans. Altså ikke, at jeg har fans, men jeg er en fan. Ikke har, er, som jeg husker at sige er. Jeg er en fan fra YouTube. Jeg har en masse fan. Og hvis disse fan ser med lige nu, og hører disse navne, vil de så være sød og skrive en lille bitte hilsen til mig nede i kommentarfeltet. Det vil gøre min dag så meget bedre. Mine fans, dem kan jeg allerede afsløre nu. Nogle af dem synes jeg bare er totalt fede, andre af dem er virkelig fans. Vi har en fan. Han hedder... Nej, det hedder han ikke. Men det er FedEx Gaming. Hvis I kender ham, må I også gerne skrive ned i kommentarerne. Jeg elsker, når I skriver ned i kommentarerne. Og like videoen, det må I også meget gerne. Men i hvert fald, FedEx Gaming, hvis du ser med, put a comment down below. Det lød faktisk rigtig sejt. Og en anden fan, Robin Samse. Hvis I ser denne video, og I hører disse navne, vil I så være sød og putte en kommentar dernede. Below. Den sidste, jeg gerne vil komplimentere, bede om en kommentar, er Lasse med hatten. Du må også meget gerne lave en lille kommentar nede i beskrivelsen. Og ja, ellers så er det bare de der sædvanlige, den mandige el og sådan nogle. Men ja, nu skal vi ikke snakke mere om mine fans. Det var bare min første video, så den er lidt sådan, hvis der er nogen, der ser den. Forhåbentlig er der det. Og 100 likes på den. Lad os tage 1000 likes på den her video, for at jeg laver den næste. Bum. 1000 likes, ellers laver jeg ikke næste. Rolig. Men ja. I skal ikke give mig 1000 likes. Hvis I har lyst til at like den, så like den. Hvis I ikke har lyst til at like den, så like den ikke. Hvis I hader den her Minecraft-serie, hvis I hader mig, I kender mig knap nok, men hvis I hader mig, så må I meget gerne skrive det ned i kommentarerne. Det synes jeg er eddermame en dårlig YouTuber. Giv mig gode råd til, hvordan jeg kan blive bedre. Giv mig konstruktiv kritik. Jeg kan ikke sætte en blok der. Fuck, det bliver et problem, det her. Det jeg var ved at sige var, at I må meget gerne give mig konstruktiv kritik, ligesom Lasse siger. Så ja, hvorfor er der så pisse meget lava? Så ja, I må meget gerne. Det er kun godt, jeg går herover. Okay, vent lidt, jeg går lige sådan her. Jeg kan godt mærke, der er lava lige ovenover mig, så det er måske ikke den smarteste idé, jeg går miner hernede. Så det er lige torch. Jeg har fornemmelsen, den går i stykker, når jeg slår her miner. Det gør den faktisk ikke engang. Lige meget. Nu går den i stykker. Okay, vi skal have fat i de her diamanter, og det bliver jo et seriøst problem, når der er lava ovenover. Kan jeg ikke lige snige sådan. Hold da op, der er lava, ja. Okay, lad os lige se. Hvis der er ikke noget hernede under. Er der noget herovre ved siden af? Det er jo faktisk et kæmpe problem, at vi har lava ovenover. Okay, måske det her er en meget dårlig idé at grave sådan her. Men så gør sådan her. Jeps, der var lavaen. Fuck. Er der også over her? Vent, jeg kan ikke gøre sådan her. Nej, der er ikke noget. Shit, der er mange diamanter. Okay. Der. Jeps, der var lava. Så jeg sætter cobblestone der, hvor der er lava. Jeg ved ikke, den der der. Yes. Måden jeg gør det her på, nu klør min ryg jo så lige.